dansesalen i Hornbæk er der smil, glæde og masser af energi, når de en gang om ugen mødes til dans med Parkinson. Det giver et vist håb for fremtiden. Altså, det man føler, det går ikke så meget bagud, som man skulle tro. Altså, faktisk synes jeg, at når jeg er her, så har jeg det lige så godt nu som for et år siden. Måske bedre. For 2 år siden fik Peter Pedersen stillet diagnosen Parkinson, og efter at være blevet gjort opmærksom på danseholdet i Hornbæk, meldte han straks sig selv og sin kone til holdet. Jeg blev modtaget med åbne arme sammen med min kone, altså. Så jeg følte mig sådan set hjemme fra starten af. Og dansen har i den grad haft en positiv indvirkning på Peters liv. Der er jo sket det, at jeg pludselig kan en masse danse, som jeg aldrig havde kunnet før. For jeg har aldrig været den store danser. Det har været dybt frustrerende gennem årene, ikke har været det. Men nu kan jeg faktisk jo en del standarddanse. Altså, ideen kommer egentlig mange steder fra. I USA har man i et antal år haft noget Parkinson dans, og der har været en del forskning, som har vist, at dans og musik har positiv indflydelse på Parkinson-patienter. Og der var blandt andet også en dansk neurolog, som har fra Odense, som har startet sin dansehold for efterhånden snart mange år siden. Og med hende som drivkraft, så løste Parkinsonforeningen at rejse nogle penge. Vi fik 3,7 millioner fra Trykfonden til et projekt, hvor man kunne uddanne nogle dansinstruktører og holde nogle workshops, sådan at vi nu har uddannet 130 instruktører, og der er Parkinson-dans på 60 forskellige steder i Danmark. I Nordsjælland er der 4 hold, hvor holdet i Hornbæk er så populært, at de i dag har lukket for tilmeldingen af nye dansepar. Altså folk, der har Parkinson, de har en nedsat produktion af det, der hedder dopamin, som er sådan et signalstof i hjernen. Og dans og musik, det stimulerer dopaminproduktionen, så man får mere velvære ved at danse, fordi at man får en højere dopaminproduktion. Hvad tænkte du, da Peter kom og sagde, jeg synes, vi skal starte til dans? Jeg tænkte, jubi! Og det var lige, hvad jeg havde drømt om i alle årene. Det er faktisk det eneste, man kan sige positivt om, at vi har fået Parkinson i familien, det er, at jeg også har fået lov til at få en virkelig positiv oplevelse sammen med Peter, som vi ikke ville have fået, hvis ikke Parkinson var kommet til familien. Dans med Parkinson er med til at knytte bånd, ikke kun sammen i dansesalen, men også familier. Det er positivt. Jeg troede det, at han ville kede sig, og hans far, hans mor spørger, hun er 97, hun spørger altså, det kan du da ikke lide, var Peter, du har jo aldrig danset med mig. Og så siger jeg, nej, det kan jeg ikke. Og så siger jeg, ved du hvad, farmor, han smiler hele tiden, mens han er til dans, så det passer jo slet ikke. For Peter og Agnete har dansen betydet alt. Det gælder jo om at have så mange forskellige ting sammen som muligt, jo. Og den træning, som jeg i øvrigt laver, er til dels alene, og så derfor så er det en stor fordel at have noget, som vi er sammen om. Og da min kone også er meget glad for at danse, endnu gladere end jeg for at danse, så er det naturligt, at det er rart for vores sammenhold og samliv, at det her sker. Ja, jeg synes bare, at det er rigtig dejligt. Vi kan godt lide de andre, der danser på holdet. Det må vi jo. Vi går ud og drikker kaffe sammen med dem en gang imellem hele holdet og hygger os. Og får snakket om, ja, ikke alene Parkinson, men alt muligt, jeg drømmer. Vi fortæller om vores familieforhold og hvad der sker rundt omkring og vores børn. Og det er rigtig hyggeligt. Vi har lige fået nys, vi er datter fra Filippinerne, så vi synes jo, det har været meget at fortælle den sidste tid. Og efter et år har Peter og Agnete for alvor gjort fremskridt som dansepar.
For det første, så betyder det jo en masse med hensyn til mig selv personligt. Altså, vi oplever at få nogle gode venner hernede. Og der er en række forskellige positive faktorer. Altså, min balance, som bliver dårligere og dårligere, den bliver øget netop her. Ja, jeg synes jo, Peter danser godt efterhånden. Det gjorde han jo ikke fra starten. Jeg synes, jeg ikke, han er jo meget, er ikke nær så stiv, som han var fra starten. Nu kan han gå højere op på tæerne, end han kunne, og han kan, hans balance er blevet bedre. At holdet i Hornbæk er så populært som det er, skyldes i den grad deres entusiastiske danselærer, Etty Holgersen. Når folk kommer ind i salen, så kommer de for at danse. Så lægger vi Mr. Parkinson væk, og så danser vi, som hvis man gik på en almindelig danseskole. Og det er klart, der er nogle ting, der er svære for mange, men jeg må indrømme, når jeg står foran og kigger, så skal jeg nogle gange tænke mig grundigt om for at finde ud af, hvem i parret er det egentlig, der er syg her. I 2 år har hun undervist i Hornbæk. Jamen, du møder jo en masse positive mennesker, som har det svært i hverdagen, og som givetvis skal gå til en masse motion for at forbedre deres balance og hvad det måtte være. Men når man så kommer her, så er det ligesom, nu har jeg min ledsager med, og nu kommer vi for at danse. Og så glemmer vi alt om det andet. Og det, jeg så fokuserer på, det er jo selvfølgelig at få nogle øvelser med ind i dansen, som er med til at styrke både balance og hvad der ellers måtte være af følgesygdomme med Parkinson. Etty er ikke i tvivl om, at dansen har en positiv effekt. Hvis man hører musik, og man ser glade mennesker og smil, så glemmer man, at man har ondt. Og så glemmer man, at man har et handicap. Så musikken, dansen, samværet, det gør underværket. Nyd så musikken, og nyd frem for alle hænderne. Damerne, husk at holde hovedet til venstre. I Hornbæk danser de efter konceptet Ballroom Fitness, der er opfundet af Elisabeth Dalsgaard. Udover jeg selv får motion, så synes jeg jo, det er skønt at være sammen med nogle mennesker, som glæder sig til at komme, og som er trofaste, der kommer hver evig eneste uge, medmindre de er på ferie eller lignende. Så det giver mig alt. For Peter og Nete, der er dansen kommet for at blive. Ej, jeg håber virkelig mange år endnu. Det håber jeg meget. Det afhænger selvfølgelig af udviklingen af sygdommen, men hvis den ikke går hurtigere den forkerte vej, end den har gjort i det sidste år, så kan jeg jo ikke se nogen ende uden videre. Det kan være mange år endnu. Go, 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 go